I dag er Herlevhuse med sin placering nordøst for Herlev Hospital en integreret del af Herlev. I sit udgangspunkt var Herlevhuse imidlertid et københavnsk projekt. Baggrunden for, at Københavns Kommune sammen med staten finansierede og placerede et så relativt stort byggeri som Herlevhuse på en bar mark i udkanten af Herlev, var et behov for nye boliger. Efter 2. verdenskrig eksploderede børnetallet. Københavnerne manglede steder at bo, og behovet steg yderligere, da kommunen skulle genhuse de børnefamilier, som måtte fraflytte deres lejligheder på grund af bysanering. Herlevhuse er en boligafdeling under SAB, og Herlevhuse bliver administreret af KAB, Københavns Almennyttige Boligselskab. I 1930'erne købte Københavns Kommune grunden af Herlev Kommune. Og det gav selvfølgelig anledning til, man blev lidt bange for, at der var tale om en fjendtlig overtagelse, og det var der måske også. Og så først midt i 40'erne efter krigen påbegynder man byggeriet af Herlevhuse. Og Herlevhuse er det første elementbyggeri, eller noget af det første elementbyggeri, der bliver bygget herhjemme. Og de første huse bliver færdige i 1949, og der var 285 huse oprindeligt. Dem, der flyttede ud til Herlevhuse, var unge folk fra det indre København. Indbyggertallet i København toppede først i 50'erne, og det gjorde, at Københavns Kommune var interesseret i at få folk ud, og det var der også andre kommuner, der var. De var interesseret i at komme af med folk, der måske fik lidt hjælp og så videre. De godt kunne afskibe til noget andet, og det lykkedes dem så med byggeriet i Herlevhuse. Af de, der flyttede ind i Herlevhuse i 1949-50, der var ganske få, der flyttede fra med det samme, for de kunne ikke holde ud at være der. Men af dem, der blev boende der, de blev faktisk boende der rigtig længe. Og det har gjort, at vi faktisk her, næsten 65 år efter, stadigvæk har heldigvis nogen tilbage af dem, vi kalder veteranerne. Og der må vi være ærlige at sige, dem har vi nok ikke om 20 år. Derfor er det hensigtsmæssigt for os, og af historiske årsager, at vi samler deres udsagn op om, hvordan det var i Herlevhuse for dengang, lige efter 2. verdenskrig. Min far, som er murer, og min mor, de boede nede ved Frederiksholms Kanal med køer op på første sal, og der blev min søster født i 23. Min far var murer, som sagt, og han flyttede efter sit arbejde, og i 24 fik han arbejde i Skælskør. Så røg jeg med til Korsør, hvor mine bedsteforældre boede, og jeg blev i 25 der født i min bedsteforældres hus. Efter Skælskør fik min far arbejde i Odense, og så flyttede de derover. Og så røg de tilbage til København. Jeg blev efterladt i Korsør og var der, til jeg skulle gå i skole. Jeg kom i skole der i 31. Og jeg havde en pragtfuld tid hos mine bedsteforældre, og jeg blev underlig i forhold til mine søskende, fordi de blev københavnere, og jeg var bondeknolden, ikke? Men efter alle mine ferier har holdt nede hos mine bedsteforældre, og har haft det pragtfuldt og lært med de her haver og sådan noget. Det har gjort, at jeg har fået en stor interesse for have. De havde blandt andet en lejer, hvor han var fra planteskolen. Det lærte mig en bunke ting om forskellige inden for have og sådan noget. Så gik jeg i skole, i Vigerslev og læste skole, og i 39 kom jeg i lære som kedelsmed på Nørrebro og boede i Valby. Og den 5. eller den dag, da tyskerne kom, der var jeg på vej på arbejde på Nordre Fasanvej, og da de fløj over med deres hagekors og sådan noget.
På min læreplads, der var vi 32 lærerdrenge og 135 svende. Det var en hård tid under krigen. En gang var der 18 graders frost i værkstedet, og vi arbejdede alligevel, ikke? Og så i 40-41, jeg tror, blev jeg DSU'er, og i Valby der, og hen ad vejen der, så kom med i illegale blade og sådan noget, og den 5. maj i 45, der stod jeg på Rådhuspladsen derovre ved Dagmarhus der, hvor vi var frihedskæmpere, ikke? Og jeg har været med til nogle få aktioner inden for det der, men ellers har det mindst været illegale blade. Da vi sprang ud der i 45, der var vi 30 personer fra DSU i Valby, som var med i det der. En af vores store opgaver var, at vi skulle ligge i beredskab for eventuel undsættelse af Vesterfængsel, for man var jo ikke klar over, at der skete flere steder, var fængslerne blevet massakreret, før tyskerne overgav sig, ikke? Så der var lagt planer om, at man skulle evakuere det, og så skulle man spærre tyskerne, de holdt til på Alskade blandt andet. Og i DSU, der lavede vi under krigen en forening, der hed København-Paris, Valby Paris, så hurtigt som muligt efter den her øjnekrig. Og den røg af stablen i 1947, der var vi 10, der var i Paris. Igennem det bombede, og det var en meget stor oplevelse. Vi var alle fra Valby af, men så var der en af pigerne, der blev gravid, og så i stedet for, så fik vi en anden en, der hed Egon Weidekam. Han var med på turen der i 49, eller i 47. Så lærte jeg Grete at kende, og det gjorde, at den tur til Paris, som skulle være det helt vilde for mit vedkommende, ligesom for de andre Bahreins vedkommende, det blev lidt anderledes, ikke? Fordi jeg var blevet smadsforelsket i pigebarn der, ikke? Og med hende rejste jeg så til Norge i 48 og i Finland i 49, og i 50, da vi var flyttet ind her, hun måtte først flytte ind en uge efter mig, fordi vi skulle være gift. Og jeg flyttede ind her den 14. januar og var ikke gift, og så hun kom. Og bryllupsrejsen, den gik til Afrika, hvor vi var i 3-4 uger, og det var helt uhørt dengang, jo ikke? Og det var meget spændende. Så senere hen, så blev vi motoriseret. Transporten herud, den var lang, og det var svært, men vi cyklede, og så fik vi motorkørsel, og så fik vi biler, og så gik livet, ikke? Og så kom datteren i 56, ikke? Vores vicevært, Georg, han har jo altid, det er den eneste vicevært, vi har haft sådan set. De andre, det har været knap så gode, for Georg, han var effektiv. Hvis der var noget, og man sagde det til Georg, så, jeg kan sige et eksempel, naboen hernede havde tvillinger, de havde deres store fornøjelse søndag morgen og tømme porten ud i rabarberne, ikke? Og vi sad her, der havde vi ingen terrasse dengang, overdækket terrasse, og vi sad der og nød morgenmaden, og så kom her den her duft. Ja, så henvendte man sig bare til Georg, så stod han der kraftedeme et øjeblik efter, og så blev det lukket alt det der, ikke? Og det var meget fint. Indretningen af huset, den var meget, meget primitiv. Det første, vi startede med at få 40 liter koks, hektoliter koks, der blev læsset af ude bag, og så havde vi en centralkedelkamin i stuen, hvor der var hægtet 2 radiatorer. Vi havde ingen varme i huset. Det laveste, vi havde været nede på, når vi fyrede på fuld kraft, 7 graders varme. Gardinerne, de stod sådan ind 30 grader cirka, utæt. Hen ad vejen, så blev der så sat lidt lister på dørene, og
endevæggen her blev indvendigt beklædt med en celloteksplade. Når vi så glade over varmen, så fik vi besked på, at det var et eksperimentbyggeri, og vi måtte regne med, at det før eller senere blev revet ned. Så vi kunne bare gøre indvendigt, vi kunne isolere ligesom vi ville. Og det er resultatet af, at mit hus, vores hus, min kones og mit hus, er efterhånden beklædt med træ, og jeg kan se, og jeg har isoleret loftet ekstra deroppe, og jeg kan se i forhold til dem, jeg snakker med, mine varmeudgifter ligger en del under dem, fordi huset er bedre isoleret. Og hen ad vejen, så fik vi havde grukæde, og hen ad vejen, så fik vi installeret en gasvandevarmer, og så fik vi lidt varmt vand i huset. Senere hen fik vi lov til at installere et badeværelse, et badekar i et badeværelse, så rev vi et skab ned, og det har jeg den dag i dag. Det er jo 50 år gammel, så ikke? Nej, knap 55 år, vil jeg tro det er. Og det er jo lidt slidt efterhånden, men det fungerer. Og der er nogen, der siger, hvordan kan du klare det, du gamle mand, det ikke? Men det går fint med at gå op i det her sidebadekar der og vaske mig der. Det er meget godt. Det fungerer, ja. Du har en fantastisk have. Hvordan var den i starten, og hvordan har du dyrket den, og hvordan bærer du med den stadigvæk er så flot? Ja. Det er jo det, at jeg voksede op med have, ikke hos mine bedsteforældre. Og mine forældre havde kolonihave, og Gretes, min kones familie, havde kolonihave på Røde Mellemvej, ikke? Og det gjorde, at da vi kom herud, vi boede begge to i karriereejendom, henholdsvis på anden og på fjerde sal med jeg ved ikke hvor mange 100 børn i hver af de her ejendomme, ikke? Og så kommer vi herud og får det her helt for sig, ikke? Og vi havde det rigtig godt med, og alt vores tid gik jo her. Så jeg købte mange frø i Olsens Enke inde på Grøntorv, og så dyrkede jeg stauder her, såede dem og havde blomster alle vegne, og så senere hen blev det, så havde vi kartofler, og da hele kom, så byggede vi et lille legehus, som man ikke må have i dag, og et redskabshus har vi også, det må man heller ikke have i dag. Der er så mange ting, man ikke må have, men vi har det stadig. Ja. Godt. Hvad er der nogle, siger vi, om du kan sådan igennem periode huske nogle gode oplevelser i forbindelse med foreningslivet derude, eller noget andet? En gang til. Om du har nogle oplevelser med foreningslivet, og hvad du har været med til? Ja, det har vi. I de første år, der havde vi nytårsfester nede i Herlev Kro, og hvor Herlev Huse havde. Vi var der fra Herlev Hus dernede, men så fandt de ud af, at det var en god forretning for Herlev Kro at have de her nytårsfester. Så blev vi smidt ud, og så senere hen havde vi noget længere bagude. Så kom jo grusgravsfesterne og alt det der, som var en kæmpemæssig succes med karuselbørge og alle de der forskellige, og med taler af prominente personer. Så det var meget. Og hen ad vejen, så smuldrede det lidt, fordi at der var, de nipsede lidt med hinanden. De gik i hæk, kan man godt sige, nogle af dem der. Og så blev de folk uvenner. Det er Herlev Huse Ældreklub? Nej, det er senere. Herlev Huse. Det var i årene lige efter, altså i de 60'erne der, ikke? De kom for tæt på hinanden, folk, ikke? Okay. Og en anden gang blev vi banket op om natten, så var det politiet, så stod der en taxichauffør udenfor, og så sagde han, ja, det er ham der, og hvad for noget, siger vi så? Ja, så var der kommet en i taxa, så er han hen i Arfu, han havde sagt, jeg skal brække mig, og så løber han hen ad stien, og så smækker han med min havelåg, og så skulle den levere, og politiet siger, vil du ikke betale? Jamen herregud, jeg er selv vogn, den holder heroppe i Arfuren, og der har jeg garage op, og sådan små oplevelser havde man indimellem.
Da vi flyttede ind her, havde vi et reglement, ordensreglement. Og det gik ud på, at man skulle holde sin have. Den skulle være pæn, og man skulle holde sit fortov 3 meter fra haven af. Det er senere hen blevet sløjfet lidt, og i dag er det faktisk, at jeg synes, at Herlufhuse er på vej til noget mindre pænt noget. Hvis man kigger ned, er Barkherred. Alle de her skraldespande, de står ude i gangarealet. Hvorfor holder folk dem ikke inde i haven? Jeg ved, at mange af flere af dem, jeg snakker med, de er meget kede af det, fordi det giver et dårligt præg herude, ikke? Og nu, når jeg går ned til bussen, så går man af Langdyssen. Der er nogle steder, vi har en hæk, og så er der 2 rækker fliser, og så skal man alligevel gå ud i fortov, for hækkene bliver ikke klippet, og vi har ejendomsfunktionærer, som kører rundt i ejendommen i køretøj hele tiden, og de siger ikke en skid til noget. Der er ingen justits. Jeg har en nabo, som igennem 3 år har fliser stående oppe i hækken ud mod gaden der. Forfærdeligt. Og det er med til at ødelægge. Jeg snakker med mine nabokoner og flere andre. Vi er alle sammen enige om, at det er noget kedeligt noget. Det ødelægger lidt af den glæde, man har ved at bo så dejligt. Det er jo en guldperle, men de nye, der kommer ind, de får ikke den information om, hvad de skal gøre. Og jeg har for eksempel en nabo i øjeblikket, som er ved at banke et fantastisk skur op. Jeg har aldrig set noget så klondikeagtigt. Det er helt spændende. Han ligger og banker søm i hver aften, ikke? Så er der nogen, der har lidt dyr herude, ikke? Og vi katte og høns og fisk og sådan noget, og så kommer ræven og hønsegårdene, de stinker, så man kommer op og klammes med de her naboer, fordi man vil ikke finde sig i det, vel? Jeg ved, at naboen ved siden af har flyttet ned i hjørnet, således at når folk kom på Langdyssen, så gik de over på den anden side, på grund af stank. Der er nogle af dem, der kommer, kommer udefra. De har ikke den kultur. De er fantastisk højrøstede, ikke? De råber så højt, så man kan høre det helt ned til skide, ikke? Og jeg har præsteret på en dag og samlet 23 stykker papir og kartoner med mælkekartoner op i min have, der er fløjet ind til mig. Det hele flyder, det bliver smidt på jorden. Og jeg kunne tænke mig, at man gjorde noget mere, man indskærpede det. Jeg synes, det er forkert, det skal være sådan, at det bliver så ringe. Bent, vi prøver at gøre det bedre. Jeg tror, vi skal sige tak, fordi vi måtte besøge dig og se din flotte have og høre lidt om det. Tak skal du have. Jeg håber, det har været godt nok. Ja. Og de her huse, de var noget helt andet end det, indflytterne var vant til. Der var mange grønne områder, der var haver, og i huset var der indrettet 2 specielle rum. Der var et vaskrum med grukæde, og så var der et rum, der kun var beregnet til koks, for man fyrede med koks dengang. Ruth, Ja, lidt om din barndom og dine forældre, og hvad kan du huske? Kan du huske noget? det kan jeg sgu da ikke huske. Jeg er jo ældgammel efterhånden, og jeg blev født i Præstø i hvert fald. Ja. Og mine forældre, de levede ikke så længe. Kun min far. Så han boede på Vinkelvej nummer 3. I Præstø. Nej, I Næstved. i Næstved. Så fik jeg en stemmor, og hun havde 5 piger. Så de flyttede hjem til Årsø. Ja, jeg kan
som jeg ikke husker så meget. Jeg kan bare huske, at hun, når hun var sur, så havde hun stoppet vattet i ørerne, der hang helt nede på skillen, på skulderen. Så kan jeg ikke huske noget ret meget. Gik du i skole i Næstved? Hvad? Gik du i skole i Næstved, Ja. og hvor lang tid? Ja, til 7. klasse. Ja. Men altså, jeg var ordblind, så jeg blev sat ned i en sidste række. Men nu til dags, der kan de godt hjælpe de ordblinde, ikke? Ja. Så... Men altså, jeg synes, det var da meget godt alligevel. Så blev jeg jo aldrig hørt, jo, så det var jo lige meget. Hvordan slap du væk fra Næstved? Jo, så blev jeg gift med Poul. Ja, Og så flyttede vi her til Herlev. Og der fik vi et beløb, som vi ikke... Altså et beløb så for at flytte til Herlev. Nå ja, man fik hjælp til fra men altså den kommune, man det kom beløb, det har vi aldrig betalt, fordi det blev bare glemt til sidst. Ikke? Men så flyttede vi herud, og så byggede vi en forrige mand det der havestue. Ikke så vi er der ikke så meget. Ikke andet de handlende, de var jo vældig søde. Der var en, der kom med konfirmationskjole til en af mine piger, og andagskjole. Det var de handlende, der kørte rundt dengang, ikke? En grønhandler og forskellige. Og Røde Værmøl, han sagde altid, når jeg glemte mig under bordet, for vi var fattige. Det var nok til, at vi havde så mange børn, ikke? Så han sagde, kom du bare ud, du køber kun rugbrød og franskbrød, og det kan jeg godt tage på min kap, sagde han. Men der var mange flinke handlende der. Men ellers så kan jeg ikke huske ret meget, fordi jeg er jo gammel jo efterhånden. Hvad vil du ellers spørge om? Jeg vil spørge Kjeld om det samme, eller lidt om din barndom Min barndom? og dine forældre. Kan du huske dine forældre? Ja, det kan jeg. Godt. Det kan du også. Gud, det kan jeg sgu da også. De bor nede i din gamle lejlighed. Ja, det er rigtigt. Det er rigtigt. Ja. Og omvendt. Ja. Fra I byttede. Ja. Hvad kan du ellers huske fra din barndom? Jamen altså, jeg kan godt huske noget. Altså, det foregår i Humlebæk. Det er oppe ad nordpå, oppe ad kysten der. Og jeg blev født på noget, der hed Kartoffelmælsfabrikken. Og der boede et stykke tid. Jeg kan ikke huske ret meget derfra, for jeg har altså været helt lille. Ja. Men vi har boet sammen med nogen, der hed Melchiorsen, kan jeg huske. Og de flyttede så til København, og hvor kom vi derfra? Jeg tror, vi kommer på noget, der hed Slettens Minde. Det var en løjtnant, der havde det. Den kom til at hedde Hermans Gave sidenhen, for det hans søn hed Herman. Han blev for øvrigt sådan en eller anden slags SS-general efterhånden, så han blev skudt af for Averhof. Man ser stadigvæk nogle biler, der kører rundt, hvor der står Averhof på, men det er konen og sønnen, der har sådan et genbrugsfirma. Hvad er skolen, Kjeld? Hvad? Skole? Nej, noget genbrugsfirma. Hvor har du gået i skole hen? Jeg går i skole i, det hedder Sletten skole derude. Sletten, det ligger mellem Niveau og En stor skole? Og Humlebæk. For stor var mange klasser. Der var 3 klasseværelser. Og så er der så bare flere klasser i hver, også på skifter og sådan noget. Du gemte dig ikke på sidste række? Nej, jeg sad op foran. Ja. Det gjorde jeg. Det var der, hvor ham førstelæreren, der var 2 lærere derinde. Førstelæreren og en stor spillede violin, så hvis nogen de sagde noget, så fik de en med buen lige oven i nøden. Ja. Hvad lavede du så? Hvornår gik du ud af skolen, og hvad lavede du, da du gik ud af skolen? Jamen, jeg gik jo ikke ud af skolen der, for der flyttede vi til København. Ja.
Og der flyttede vi ind i en lejlighed inde i havehuset på Gamle Kongevej. Det hed Volmerhus, og det tilhørte Volmer Sørensens far. Så der kommer lidt historie ind i det også der. Og min far, han var vicevært, både for havehuset og så for forhuset ud til Gamle Kongevej. Så man så skulle holde for sne og sådan noget. Og så var der en have bag ved havehuset, der hvor vi boede i havehuset. Og der måtte vi bare ikke komme ned. Det var forbeholdt nogen specielle, som jeg ikke ved, hvad var. Jeg kan ikke huske det. Hvor boede I lige før I flyttede til Herlehuse? Jamen, der boede jo min kone og jeg. Min daværende kone. Vi boede hos mine forældre inde på Strandboulevarden på Østerbro. Ja. Ja. Hun kom fra Jylland, og så flyttede hun ind der, så boede vi sammen der et stykke tid. Og så ledte efter et sted at bo. Og så var det en onkel ude fra Humlebæk. Ja, der boede han er død for længe siden. Han sagde, at hans firma, de havde noget hernede ved Elverhøjens skole, sådan en arbejdsplads med forskellige ting, det firma. Men de har været med til at bygge dem herude, ja. Så han sagde, at du skulle prøve en gang at gå ud og snakke med nogen derude, og så prøve at få noget derude. Og så tog vi herud, og så lå der sådan et skur derovre omkring, over til ind på hospitalspladsen der. Og der havde viceværten til huse Nielsen. Ja. Geo. Det var fru Nielsens mand. Ja. Og så var der Preben og Benny. Ja, Benny, ja. Søster havde de også. Ja. Nu går jeg også over ved dig, kan jeg sige. Ja. Og så sagde han, jamen ved du hvad, jeg tror så, om vi kan finde noget med det samme. Og så gik vi derned på hjørnet af Meteorvej og Stordysen. Og gik ind og kiggede på det, så sagde jeg, ja, men det er godt nok. Og det kostede 135 kroner om måneden. Og det var sikkert virkelig mange penge dengang. Det var mange penge dengang. Jeg prøvede på, for jeg havde 300 om måneden, tror jeg. Så det var en halv måneds løn næsten. Og så skulle der brænde til og alt sådan noget, ikke?